så, Oscar? Hvad så? Nu ser valpene. Nu ser valpene. Se, nu går mor derind. Ja, stille, stille, ikke? Se, nu går de hen til mor. Prøv at se, vel. Ja. Prøv at se, prøv at kigge. Er du ved at være træt? Ja. Prøv at se. Nu kan du lege lidt der. Der var en, der fandt en pat. Ja. Prøv at se, Martin, det er ret sjovt at se på. Ja. Jeg kommer lige.